Halløjsa, og velkommen til en ny. Nu er jeg lige taget ud her søndag formiddag. Lidt for sent op ad dagen. Det blev lidt sent i går aftes. Vi var lige ude og få lidt at spise, og så røg vi lige forbi den lokale bodega. Det går smut, det skidt. Men så kommer man 2 timer for sent på kysten. Så lad os se, om det er min skyld. Egen skyld, at jeg ikke fanger en fisk i dag, eller jeg kan være heldig lige at få en lukket i fælden. Men se med. Ja tak. Det er dejligt. Så kom jeg i baljen. Søndag formiddag. Morgenfiskeri blev ikke rigtig til noget, for jeg var ude at spise i går. Og så tror jeg, vi kom til at gå forbi bodegaen på vej hjem og få en øl eller to. Ja, det kan jo smutte det skidt, når man er på Ærø, men mega hyggeligt. Så vi kom lidt op af formiddagen. Ja, pyt nu med det. Der er en god vind i dag. Der er forholdsvis gang i sejlene her. Det gør slet ikke noget. Det er perfekt. Og så se, om vi lige kan støve en havred op her i dag. Jeg har så magen på, som jeg sluttede sidste ture med, for jeg har slet ikke rigget af. Stangen er sådan set bare blevet lagt ind i sommerhuset, og så er den så sat ud på bilen her til morgen igen. Så jeg kører needlepin her i ro. Det er heller ikke noget mod start med. Så kan vi altid prøve at se, om vi skal have lidt kulør på senere. Eller det bare virker. Det får vi lige at se. Nu får den et par skud her. Så ser vi, om vi kan fange en fisk. Må et par timer fra der til at gøre en forskel. Kan det faktisk ofte temmelig meget, fordi mange gange så slukker fiskeriet altså nu her på formiddagen. Og her vil jeg godt ved solopgangen, men som I kan se, ikke lige frem solopgang, jeg er stået op til. Nå, pyt med det. Jeg skal ud over stepperne. Jeg skal have dækket noget vand af. Og så må vi se, om jeg kan ramme en fisk. Eller to. De sidste par ture har været sådan lidt specielle med, at jeg bare lige har ramt en enkelt fisk. Og så er det ligesom blevet ved det. Og det har været de små fisk. Ikke at jeg har noget imod det. Jeg skal bare ud og fisk. Ha' det godt. Hygge mig. Jeg kunne altså godt lige tænke mig at få en på omkring 45-50 i dag. Det vil bare være lækkert. Og forholdene er til det. Pladsen giver ofte en god fisk, hvis den giver fisk. Det er sådan en plads, den her, at hvis der er fisk her, så plejer det altså ikke at være dårlige fisk. Men det er altså også rigtig tit, at der ikke er fisk her. Det er altså bare fint i modvind, den needlepin her. Altså, man kan sige meget om det nye havn, og man kan sige meget, at nu bruger jeg det lige på nogle fisketure her, men det er jo fordi, det er nyt og spændende, så er det jo altid sjovt, når man har noget nyt. Men det kaster altså fint med den der buttede bagende og slanke design, fordi jeg går sådan set i fuld modvind, det vil sige, at jeg har skrå sidevind. Og det, jeg bedst kan lide, når jeg fisker det, det er egentlig at kaste op imod vinden. Og det kan man bare ikke altid, hvis man har sådan et pladeavn på, som vinden kan fange. Men den her suser bare derudad. Det er fedt. Ah, hvor det bare kører derudad. Nå, jeg skulle ud og fange den her fisk. Og så er I med. Jamen, jeg kom godt herhen af. Og har lige haft en god følger med ind. Og jeg lige prøvet at gå og chatkaste lidt i området, den stak af til igen, men ingen reaktion. Det var da sådan en fin fisk at have med ind der. Det kunne godt have været sådan en sidst i 40'erne. Det er lige præcis sådan en, jeg var kommet herude og drømme lidt efter. Nej, den er ikke med ind igen. Nå, vi pløjer pløkken derudad igen. Det var ellers ærgerligt, når sådan en lige er med ind. Så giver det da lige sådan et lille gibbekat over, fordi det er jo dem, vi efter.
Det er jo de der sidste 40'erne, starten af 50'erne. Og får vi noget, der er endnu større, så er det selvfølgelig ikke at kæmpe sig af. Der var i hvert fald lige en fisk med ind. Så har jeg da set fisk her. Og det skal pladsen her jo altså også holde. Altså, selvfølgelig kan man ikke sige, at en plads skal holde fisk. Fordi det kan man jo ikke altid vide. Men der er pladser her over på Ærø. Jeg har erfaret mig, at der skal være fisk. Og de skal være her. Det er bare et spørgsmål om, hvornår er åbningstiden? Hvornår står de bare og hygger sig derude og er fuldstændig ligeglade med, at jeg suser mit avn forbi 27 gange? Og hvornår er de lige i hugøjeblikket, hvor de bare hugger, når de ser mit avn? Fordi den plads her, den skal holde fisk, og det gør den også. Det har den gjort de sidste mange gange, jeg har været her. Enten har jeg set fisk, eller har jeg fået fisk. Så det er ikke sådan en plads, man ikke ser fisk på, men de kan være mega svære at få i tale nogle gange. Og jeg har også prøvet at stå her og skifte frem og tilbage og frem og tilbage. Og det er bare så meget, at enten reagerer de, og så er det næsten ligegyldigt, hvilken type og hvilken farve jeg smiger ud til dem. Og andre gange, der er de bare fuldstændig ligeglade med, at der suser et stykke jern forbi dem. Men det var det sjove ved det. Jeg kan ikke vinde hver gang, men fisk set, det var dejligt. Så skulle vi bare lige have en til at synes, det var sjovt at hugge på. Skulle man lige lave sådan et lille forsigtigt kast på tværs baglæns? Ikke fordi jeg har næsten lige gået der, men det var mere, hvis fisken er blevet om i området. Jeg ved ikke, om det her hornfiskeømel, det synes jeg rigtig tit, jeg får med ind i øjeblikket. Jeg har nu aldrig fundet en hornfisk i maven på min havørreder. Så jeg ved ikke, hvis jeg spoler mit lange, nu det her nidelpind, eller om det var silling, eller hvad det er, sådan en tobise-lignende blink, sømmet, kald det, hvad vi vil, gotlandspil. Hvis vi ruller det ind, og det er måske lidt på afstand, ligner lige så meget det hornfiskeyngel, der følger med ind, som det jeg trækker ind. Om det kan gøre, at havøren måske tænker, det er det, de gider ikke. For jeg kan godt forstå, jeg har i hvert fald ikke set havøren spise hornfisk. Ret mig, hvis I har fået havøren med hornfisk i dunken. Jeg har aldrig set det. Så derfor går jeg egentlig lidt og tænker på, om man skulle have en anden form på, når jeg går tilbage, men ja, det kan jeg lige gå og tænke lidt over. Det kan være, at det bare lige er mig, der overtænker det, fordi jeg lige så en enkelt fisk, og den ikke reagerede. Kan det være, at den gør det på tilbagevejen? Vi ser. Nu fortsætter jeg i hvert fald med det, jeg har på, fordi jeg tror på det hen til bundgarnspælene. Så skal jeg lige op og sætte på en sten, kigge over vandet 5 minutter, og så lige sondere over. Hvad kunne jeg så finde på? Bundgarnspælen er derovre, så vi ses over på stenene. Så nåede jeg hen til bundgarnspælen, hvor alle skarverne rigtig sætter og varmer sig. Lige en iste. Det er simpelthen fint. Det er ikke altid, jeg har kaffen med. Mange gange så koger jeg jo op bag bilen, som jeg har set mig gøre et utal af gangen. Jeg gik jo og snakkede om, at jeg ville have en anden form for arm på tilbageturen. Så det har jeg simpelthen valgt at gøre. Så jeg har simpelthen valgt at sætte sådan en famøs snorebas på her. Jeg synes, de her snorebasser, de ligner jo lidt noget andet end en silling eller sådan noget. Det her, det er jo lidt mere en kutling, en hundestejl eller et eller andet. Så nu prøver jeg simpelthen lige en helt anden fasong. Så snorebassen her i nummer 2, ikke alt for stor. Lige downsize lidt. Lige få lidt buttethed på. Og så skal jeg simpelthen bare samme vej tilbage, som jeg kom fra. Hele vejen herude. Gå på sandet her inderst og fiske ud over det mørke. Det gode er på det her stræk, jeg går her, der kan man gå på sandbund. Lige inden. Masser af sten ud her. Så er der lige 5-6 meter sand. Og så er der bare mørkt derudad. Det er super spot. Har haft en enkelt fisk med ind og vende. Synes, jeg har haft et enkelt nap undervejs. Så nu prøver vi lige med en anden fasong, se om vi kan få dem i tale.
Nu vil jeg lige have en tår mere ministe, og så er det bare ude i bølgen igen. Sarpen, der var hugget. Det var lige så den gik fri af vandet. Jeg har lige skiftet tilbage til den her nidelpind her. For jeg synes ikke snorebassen gik, som jeg vil have på det sted her. Lige haft et monsterhug. Og det var en god fisk. Den var fri af vandet, og det sagde bare lige, ui. Jeg er bange for, om den stak sig, eller den kun fik fat i siden på den. Nej. Der var fisken, jeg var på hele turen efter. Det er en af ulemperne, når man har lange arven på. Hvis de kommer fra siden af, så kan de risikere bare at hugge på og bare få fat i den og lave mange fejlhug. Og jeg har også kun enkeltkrog på, men jeg synes nu ikke enkeltkrog er det, der har gjort den store forskel. Nej. Det var lige den her fisk, jeg var kommet hernede efter. Og så får jeg simpelthen fejlhugget på den. Det er ikke sjovt. Nu har man gået og koncentreret sig så lang tid, og man er på vej tilbage, og man er egentlig lidt ved at give op på spottet. Og så kommer der bare et ordentligt drøn fra siden af. Og det var i hvert fald en 50 plus fest. Ej, hvor var den fin og stor. Det var lige så den var op at rive. Altså, jeg kunne tydeligt se den. Den var ikke ude af vandet, men den var helt op og stod midt i vandoverfladen. Altså, fuldstændig aggressiv angreb fra siden af. Det gad jeg godt have haft, den fisk. Nå, ikke stå her og græde over spildt mælk, men alligevel. Det var den ene chance, man får på det spot her. Nuish. Den gad jeg godt have haft. Nå, den var i hvert fald i hukhumør. Og det var den 50 plus, jeg kom herfor. Den missede. Så må jeg have den til gode næste gang. Sidst jeg var her, fik jeg jo også en 51 cm fisk. Så det er stedet, der sagtens kan være god for en god fisk her. Det var det, jeg har sagt, at der er steder herovre, hvor man ved, at fisken er her. Det er bare et spørgsmål om, hvornår hugger de, og hvornår er de aktive, og hvornår er de inaktive. Fordi sådan et sted, som jeg går her, det bliver ikke fisket ret meget. Man kan ikke komme herned, hvis man ikke kender snigervejen. Det er meget sjældent, eller jeg har aldrig set andet end enkelt eller to lokale fisker herovre. Jeg har aldrig mødt udefrakommende. Og det er også det, der gør, at det her sted, det bare er lidt lækkert. Zadan! Den var lige derude, den jeg skulle have. Nå, det var turen for i dag. Nu er jeg simpelthen på vej hjemad. Ude og fiske lidt. Søndag formiddag her. Jeg fik lige to timer og kvarter på spottet her. Længere tid tager det spot ikke. Og jeg havde lige håbet på at fange en pæn fisk. Og det kunne jeg ikke. Men jeg så to fisk. En følger. Og så havde jeg det vildeste hug på et tidspunkt derude. Det virkede som om den fisk den var så aggressiv, at den huggede fuldstændig, fuldstændig hen i skoven. Men jeg så fisken, den gik ikke fri af vandet, men den var oppe halvvejs ud af vandet. Lavede en ordentlig bølge derude, jeg kunne bare mærke et ordentligt ryg, og jeg kunne se fisken derude. Altså, det var en rigtig fin fisk. Men den virkede bare så aggressiv efter blinket, at jeg tror bare, den har bare fået rampen på midten, og så har jeg ikke fået kroget den. Men sådan kan det gå en gang imellem. Så får vi vores nulture, og det er jo fint nok. Vi kan ikke fange fisk hver gang. Og nu har jeg fået 2,5 timers frisk luft, eller 2 timer og kvarter. Det er dejligt. Så nu vil jeg gå op og finde bilen, og så ses vi i den næste. Knæk og bræk.